Kig på bolden. Kig på bolden. Så spil sammen, Karim. Kasse, godt spillet, drenge. Kan du spille? Kom med, Gustav. Kom lidt tilbage. Sådan, så står jeg og venter på, at de kommer. De skal give bolden op. Vent, Karim. Sebastian, du dækker målet. Karim, kig på bolden. Gustav, vent lidt. Så, kør. Kom Sebastian, du må komme lidt ud af målet. Kig på bolden. Kom Gustav, kig på bolden, så du kan få den. Kom op igen, Karim. Kig på bolden, Sebastian. Kig på bolden. Kig på bolden. Tag den. Flot spillet. Godt presset, drenge. Kig. Hey. Karim, kig på bolden. Gustav lidt tilbage. De skal have lov at give op. Sådan, kør. Pres bolden. Kom, Karim. Sådan. Kom, Gustav, hjælpe. Pres bolden. Tag den. God kasse. Flot spillet. Flot, Karim. Flot, Gustav. Godt løbet med, Sebastian. Far, har Gustav scoret? 2 mål nu. Hey, drenge, hvad sker der? Hvem har målet? Kom, tap, kom. Kør. Kom, Karim. Karim. Kom her. Kom med, du løber ind og bytter med Karim. Kom, Karim. Godt, super. Godt spillet. Gustav og Karim tager lige, eller Gustav og Mikkel tager lige sammen. Hvem har hvem? Kig på bolden. Kom, Gustav og Mikkel, kig på bolden og hjælp Sebastian, så han kan komme væk. Jamen, jeg tager lige stille med. Kig på bolden, Sebastian, og målet! Gustav! Sebastian og Mikkel, prøv lige at spille fodbold. Godt, Gustav. Drenge, I skal op og give bolden op på midten.